Yes. Lige en ekstra video. God lørdag aften. Jeg har lavet madvideo. Jeg skal bare spise færdig her. Og uploade også to videoer her med airline sim. Fire videoer her. Så. Altså min YouTube-kanal handler ikke om noget sådan specielt. Det er bare noget forskellige videoer, jeg optager, så uploader jeg. Så jeg vil starte med at uploade de her to airline sim. Jeg lavede, mens jeg lavede varm mad. Jeg har spist varm mad og en ryg. Og jeg kan dog nok bukke mig ned. Jeg skal have en ledning til oplad. Jeg har jo lavet det der nudelsup, men det er jo ikke rigtig varm mad. Så kan jeg godt strege lørdag ud her, til at lave varm mad lørdag. Jeg har noget tomatsup på min arm her. Så vil jeg uploade det her, så kommer jeg seng. Jeg vil lige gøre det over på gangen, fordi jeg har ondt i ryggen. Så klokken er 9, og så 3 timer, og klokken er 12. Så når klokken er 12, skal jeg sådan set begynde at tænke på at sove. Jeg skal jo ikke sove klokken 1 om natten, men natto. Men jeg går altså ikke i seng klokken 10 om aftenen. Jeg kan godt lide at ligge i min seng sent om aftenen og midnat og rode med alt muligt. Min computer og kigge på alt muligt. Så jeg skal ikke sove klokken 1-2 om natten jo. Det er ikke sådan noget specielt billig mad. Tomatsup koster 15 kroner. Men nu er det min gamle mor, der havde med for et år siden. Så det var 5 kroner stykket for dem eller sådan. Jeg har ikke købt nogen endnu, men det vil jeg gøre næste måned, vil jeg købe en. Jeg prøver at lave bouillon-sup med pastaskruer. Jeg har købt nogle bouillon-tanning. Og så en halv pose pastaskruer. Så lad os lige vaske af her. Der er rent sengetøj på. Og jeg har været bade og barberet så. Og regningerne er betalt. Der er penge på min kreditkort. Så godt gå i byggeskabet, så ikke
godt, der er penge på kassekredit. Nej, det er det samme, skal byen og fest og sådan noget, så skal der altså være kontanter. Så skal der være penge, man har. Det skal ikke være kreditpenge. Jeg følger med de der billeder på BR3. De rige, de dyre piger. Men der er også deres egen penge, de bruger. Der er ikke der kviklån. De tager kviklån på 20.000. Og går et byen og sådan. Det er jo sådan nogle gældsbrille. Det er sådan, der det der program på TV3. Så faktisk meget godt gældsbrille her. Folk, der finansierer deres forbrug og overforbrug med lån og kredit. Og det skal man jo ikke gøre, så får man jo mindre penge. Hvis man gerne vil have så mange penge som muligt, så skal man jo have 0 udgifter til renter og gebyrer. Så det er jeg må lige prøve nu. Og så prøver de en kreditværelse og stejlede, tror jeg, til det. Så 4.000 om måneden. Jeg kan ikke få sådan en 2-værelses til 7.000. På den anden side, der er mange flere muligheder. Hvis en 2-værelses med at ud rejse, med en dame. Med en dame, der har et barn også. Når man bliver glad, så er der faktisk plads. Så er der plads til 2 voksne barn. Jeg synes, en lægeværelse til 2-værelses her. Yes. Vi skulle åbne altandøren, det hjælper ikke rigtig noget. Nu har jeg både været badet, og jeg har også lavet mad 2 gange. Lad os åbne altandøren. Bare vil bare oplukke det her, så er det så i seng. Yes. Lad os åbne altandøren for noget mere drik. Hvad med at drikke?
lang video, men som sagt, min video handler ikke om noget særligt. Så, men om et par år, er der måske en, der finder den her video, hvor jeg render rundt her døren aften. Den 5. august. Altså, jeg kan ikke rigtig bruge flere penge den næste 14 dage, men der er så proppet her. Proppet med brød og sådan. Alle steder, den er gået stykker, men også proppet brød her. Og frisk lavpåsteg. Ekstra pikant ost. Der er masser af rødbeder, sylte, as og sådan. To syltetøj. Ej, jeg har bouillon-terning. Oksebouillon, må lige prøve at lave bouillon. Sådan en bouillon-terning med pasteskruer. Det er jo nok noget af det billigste, man kan lave af mad. Så chili con carne, der er 4 af dem her. Også mere nudler, sukkido, ris og sådan. Så er der også masser af toiletpapir og køkkenrulle. Toiletpapir, køkkenrulle. I hvert fald til min YouTube-penge kommer. Så jeg nåede det hele. Jeg nåede det, jeg gerne vil i dag. Kom i bad og vaske tøj og rent sengetøj. Og lave varm mad og alt muligt.